Jeg har for nylig udgivet bogen Mentaltræning for musikere. Og i den forbindelse bliver jeg tit spurgt, om det kun er musikere, der har glæde af den her bog. Det er det ikke, for det er den samme krop, vi har. Det er den samme følelse af nervøsitet, de rystende ben, stemmen, der måske knækker lidt, hukommelsen, der kan svigte. Det kan ske for os alle. Så uanset om du skal holde et oplæg, eller du skal til eksamen, eller du er musiker, som har brug for at få styr på nervøsiteten, så finder du i bogen en masse øvelser, som er testet på en lang række mennesker igennem mange år, så du kan finde løsninger, som du kan integrere i ugerne op til din præstation, så du ikke bliver så forskrækket på dagen. Det kræver lidt tid før, så man er nødt til at gå i gang et lille stykke tid før. God fornøjelse. Du finder bogen på ullamunk.dk.